Ja, yeah, jeg har hele køkkenet for mig selv. Ah, men det er stadig ikke noget at lave. Yo, oh my bro, hvad skal der på den her bandana? Hvad pokker I for nogen? Og de kalder os for brødrene banan. Oh, jeg har aldrig hørt om. Oh, really? Ja, i de lokale fra Alla Banana. Okay, det var det så meget non-fun. Tje, det er nok frede bananer. De skulle nødt ikke ud af jeres gode skin. Hey bananer, ved I hvorfor jeg aldrig føler jer ensom? Nø. Fordi jeg altid hænger ud. Ej, hvor er det dog irriterende, at det der helt vildt. Så meget forspært den her grønne kugle. Hey bananer, hvor er jeres tredje bror gået hen? Vi ikke har nogen tredje bror. Oh, så jeg gået fra, at I lavede en bananasplit. Fik I den bananasplit? det er simpelthen for sjovt. Hvor er din syge mormors fuck, vi sparer kanhuset på dig? Ja, når I en dag bliver store. Nå nej, I kan jo blive længere. Ja, okay. Nu er det nok. Ved du hvad? Jeg smider overfrakke lige nu. Og ved du hvad jeg gør med den frakke? Jeg stopper ned i halsen på dig. Og ved du hvad? Den frakke, den får du kraft af. Gutter. Så just din grundskoling, jeg hører så mange body potatoes. Gutter, når retineret kok. De dræber dig, de tilbereder dig, og de æder dig. De oh nej, min brother. Oh nej. Ouch. Oh my god, it hurts. Wow, jeg prøvede at advare jer. I er jo et overslået mål. Au. Hvorfor skete det her? Han var min eneste bror. Og nu er jeg helt alene. Hey, kunne I holde op med at tude bagved? Jeg havde en film med en lang slutning. hvorfor kunne jeg ikke være blevet spist i stedet for?